Nørre Vosborg er en historisk sted med rødder tilbage til middelalderen, der har gennemgået mange forandringer og har tilhørt forskellige adelsslægter, for eksempel familien Tange, og de har haft besøg af H.C. Andersen. I dag er det et kultursted, hvor der afholdes koncerter, udstillinger og andre arrangementer. Men her kommer en nat på Nørre Vosborg. Tange, er du sammen med os herinde? Så kan du eventuelt banke på noget, så vi kan høre, du er her. Du er også velkommen til at komme ind og skubbe til vores kugle, så den lyser op, så vi kan se, at vi kommunikerer sammen med dig. Og hvis det er fordi, du ikke tør at komme så tæt på, så ligger der også en op på bordet. Ja, jeg skal. Hov! Hov! Ja. Tak for det. Her i Riddersalen, der har vi fået kontakt med hr. Tange, og det ser vi også her på SLS-kameraet. Kan det passe, du står henne ved skabet? Så vink med armen. Det er ligesom en stor danser. Mm. Hvis det er dig, Tange, kan du bevæge armen en gang for mig? Ja, der står ryggen på noget. Det er meget godt. Nå. Nu forsvandt det igen. Tange, hvis det er dig der, kan du så gå hen til skabet igen og vise dig frem? Eller få vores kattekugle til at lyse op, måske? Så vil vi være mega glade. Ja. Tak, Tange, det er vi glade for. Fedt, mand. Ja. Det er mig. Her der er vi inde i Jomfrustuen, hvor vi også får kontakt, som ses på SLS-kameraet. Der. Hvor fanden står der noget? Den står ved døren. Over der? Ja. Nu hvor du står over ved døren, vil du så ikke lige få 2 måneder til at lyse op? Nu har vi taget af vores energi på kameraet, så må du tage den sidste af min energi for at kunne få det til at lyse op. Eller bare skubbe til døren, det sker der ikke noget ved. Der er ingen, der bliver sur på dig. Brug al din energi til, at du kan skubbe døren. Jeg kan den over 200 km/t, hvis den lukker. Hvad? Julie, hvis det er dig, der står henne ved døren, vil I så ikke være sød og lukke døren? Jeg håber sat mig 20 meter, det kan jeg love for, hvis døren er lukket. Er vi enige om det er en voksen, eller? Ja.
Er du en kvinde, så luk døren. Er de en mand, vil de så være søde og lukke døren? Det er sjovt, at vise sammen, at de gør en skid. Nu var den igen. Det var ligesom om, der sagde mand, så... Her i børneværelset er det mig, Anja og Christina, som er til stede, og vi har kontakt med nogle børn inde i børneværelset. Drenge, hvad er det her? Hvor gammel er du? Er du mellem 5 og 8 år? Hvor er det der henne? Det er der. Jamen det er så modsat, det er derovre ved sengen. En grøn. Lysende bold. Urmåler. Den bliver vist høj, er den ikke? Den står oppe i sengen. Det er en voksen, det der. Ja. Og nu forsvandt den igen. Ja. Hvor sender de der farver der? Ja, der er 4 til 5. Prøv at se. Ja. Kan du ikke vise dig for de søde piger igen, så de kan se dig? Eller jer? Hvis for jer, så får kulturmåleren til at lyse. Eller kattekulerne. Det var et meget svagt ja, tror jeg. Kan du få den til at lyse endnu mere for et ja? Tak. Det er de unge tøser, som jeg kalder dem, står med i hånden. Det er et SLS-kamera. Så hvis du stiller dig foran det, så ligner du en tændstiksmand, og den gør der ikke noget. Så lad de unge damer se dig. Tak. Og de unge damer gør heller ikke dig noget med jer. Vi er nu i det rum, hvor H.C. Andersen opholder sig, og hvor vi også har kontakt med den hvide dame. Vi har lige skiftet det. Du blinker den igen. Ja, det gør den, når den opsat. Du er nødt til, jeg kan ikke tage det tydeligt på skærmen her. Så du er nødt til at skifte om igen, så den er på det sort. Sådan der. Det er bedre. Ja. Meget bedre. Prøv det, min mand.
Kan I lige tage en anden hånd og gå 3 skridt frem? Lad os den hvide dame så bevæge lige armen for os, tak. Nej, så det. Det er det sgu. Ja, det er han. Tak skal du have. Du skal jo ikke sove, når du køber bilkolde. Kan du fortælle os, hvorfor du er her? Nå, Nå? Nej. så forsvandt den. Det så lidt sjovt ud. Nå. Det er ligesom om den kigger op og så... Den hvide dame, er der noget du mangler? Hvis du gør det, kan du så ikke bevæge armen igen? Der er ikke noget at være bange for. Det gjorde man så også. Godt, du snakker ikke med dem. Selvfølgelig. Det er mig. Men jeg kan også bare lade være med at slukke min mikrofon, så kan jeg snakke hele tiden på det. Det var det helt fint. Eller kan du lige prøve at optage, så tager jeg lige telefonen, og så tager jeg den med telefonen fra ham. Ja, Men det er fedt det her. det er virkelig fedt. Nu er der 2. Kommer der lige en til. Så er der 2. Så leger de sammen om lidt. Han sidder også nede nu. Og så Andersen, er der dig, der sidder over i stolen, så får kattekuglen til at lyse op, så vi kan se, det er dig. Det er mig. Ja, det er en stor person. Man kan hurtigt se forskel på, om det er et barn, eller om det er en voksen. Det kunne vi i hvert fald sidste gang. Ja. Så var der stor Ja, det forskel. kunne det være. Han var nok 2-3 meter høj, tror jeg. Ja, eller teenager selvfølgelig. Det ligner en mor og et lille barn. Det kan det også være. Det kan jo sagtens. Der havde han da skræmt lidt af mig, mand. Ej, så er det ikke med vilje. Jeg siger, at jeg bliver mobbet hver gang. Jeg sidder med hjertet op i halsen lige nu. Så er der ikke noget cola eller noget chips, der var nu? Nej. Nej, Det kan du godt. det var. Det var også derfor, jeg var glad for, at jeg ikke sad med noget i hånden. Ja. Ja, jeg rykker mig lige. Ja. Der var lidt ben og sådan. Når du lige pludselig kommer ind frem fra live, når man bare sidder stiv for et hos Andersen billede. Kan jeg ikke prøve, kan du ikke lige prøve at sætte optagelsen på pause, og lige prøve at lægge kuglen ned på den? Sådan. Her i kongestuen har vi rigtig god kontakt. Der bliver både reageret på kulturmåleren og kattekuglen. Ja. Se lige vores kulturmåler. Hos Andersen, er det dig? Så får den lige til at lyse op igen. Tak. Kan I se det på liven? Ja. Okay. Det er ikke det der.
Tak. Hos Andersen, jeg er lige nødt til at bekræfte. Kan det passe til dig, der er her? Tak. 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 Kan det passe, du har mødt den hvide dame, så må du gerne få den til at lyse op 2 gange? Okay, det har han i hvert fald. Se. Hvad så gang? Oj, nu gik kattekuglen op. Tak. Sådan. Er I med på live, eller hvad? Jeg håber virkelig, de er med. Er I lige med på live? Ej, det er vildt, det der. Hos Andersen, kan det passe, du ikke kunne lide den hvide dame, så får du kontormåleren til at lyse op 2 gange? Gerne har vi den røde. Ja. Du må også gerne få kattekuglen til at lyse op igen, som du gjorde før. Fordi den hvide dame. Hos Andersen, bare lige for at være sikker. Kan det passe, du ikke kan lide den hvide dame? Ja. Wow. Ja. Hos Andersen, de snakker om det. Hos Andersen, hvis du stadigvæk er her, og du ikke kan lide den hvide dame, kan du så ikke få den kuglen til at lyse op igen ved at skubbe til den? Ligesom du gjorde før. Det er den, der ligger på stolen. Jeg er glad for det. Ja, tak. Kan det passe, du bliver målt ind i den gamle kirke, fordi du er på besøg? Hvis det ikke var så rart, så får de kontormåleren til at lyse op 2 gange. Tak. Tak. Bliver du låst inden, eller lukket du? Det er også bare en spørgsmål. Hvis du bliver låst inden, så får kontormåleren til at lyse op 2 gange. Tak. Hej, Scania Frivillig er altid velkommen til Godstolt. Ja, der er noget ret sjovt. Er der noget, du forsøger på at fortælle os?
hvis du har brug for hjælp, skal du få den op i det røde 2 gange. Så kan vi godt hjælpe dig. Jeg skal lige være sikker, har du brug for noget hjælp, så skal du få den til at lyse op med den røde. Kan du få den til? Man må sige, man sagde. Kan du få den til at lyse kraftigere, hvis du skal bruge noget hjælp? Kom kattekuglen også. Tak, tak. Ja. Man kan gøre det på den ene måde, så må man jo gøre det på den anden måde. Ja. Tak skal du have. Skal vi hjælpe dig ud herfra? Så får du 2 måneder til at lyse op 2 gange. Kraftigt. Eller kattekuglen, som du tændte lige før. Er det et tydeligt tegn på, at vi skal hjælpe dig ud? Hvis det er et tydeligt tegn på, at vi skal hjælpe dig ud, så skal vi have kattekuglen til at lyse op igen. Kattekuglen, den ligger på stolen, som viser nogle forskellige farver. Eller er det en hvid dame, der gerne vil have hjælp? Okay, jeg tror, det kan. Tror jeg. Hvis det er den hvide dame, så skal vi have kattekuglen til at lyse op igen. Den der ligger på stolen. Så kan man bare lige skulle skubbe til, så lyser den op. Eller er det H.C. Andersen? Stadigvæk. Du skal bare gå 2 måneder til at lyse op 2 gange, hvis det er dig, der er her nu. Der er en, der gerne kommunikerer sammen. Ja. Helt fantastisk. Nu kom kattekuglen igen. Ja. Ja. Okay, hvis der er en, der har brug for hjælp, så får kattekuglen til at lyse op igen.
Ja, det kan du se. Ja, det er der. Ja. Der er en, der har brug for hjælp. Hvad siger jeg inde på chatten? Jamen, der er en, der har brug for hjælp. Ja. Men om det er hos Andersen eller om det er på Hvidedal, det er ikke. Nej. Det er lidt svært at finde ud af. Er det den hvide dame, der har brug for hjælp, så skal du få kattekuglen til at lyse op igen? Ja, det gjorde den så også. Wow. Det er den Hvidedal, så. Det er det så. Det var man vist ikke i tvivl om. Nej, det var man slet ikke. Nej. Skal du have hjælp til at komme ud herfra, så skal du få kattekuglen til at lyse op igen. Jeg synes, der var. Eller er der anden hjælp, du har brug for, så skal du få kattekuglen til at lyse op. Kattekuglen, den ligger på stolen. Er det fordi, hvis du fortæller hos Andersen, at du ikke kan lide ham? Så du kan ikke finde ud af kontorerne og kattekuglen. Du så får det til at lyse op begge steder.